Velkommen til Tandlæge Smil med Østergaard, din lokale tandlæge i Skive, Roslev, Viborg, Frederiks og Nykøbing Mors. Vi er her for at give dig den bedste tandlægeoplevelse. Hos Tandlæge Smil med Østergaard sætter vi kvalitet og komfort i højsædet. Vi ved, at tandlægebesøg kan være skræmmende for nogen, så vi har skabt en unik atmosfære, der hjælper dig med at slappe af fra det øjeblik, du træder ind ad døren. Vores klinikker er indrettet med rolige farver og omgivelser, der giver dig mulighed for at sidde behageligt og komme ned i gear. Vi forstår vigtigheden af at skabe en rolig atmosfære for vores patienter, især dem med tandlægeskræk. Hos Tandlæge Smil med Østergaard har vi vores eget laboratorium, hvilket betyder, at vi kan tilbyde korte leveringstider på kroner, proteser, reparationer og meget mere. Vi prioriterer effektivitet, så du hurtigt kan få det smil, du fortjener. Vores dygtige behandlere brænder for deres arbejde og deltager løbende i kurser for at opretholde den høje kvalitet og for at være opdateret med den seneste viden inden for tandlægebranchen. Din tillid er vores prioritet, og vi arbejder hårdt for at levere de bedste resultater. Så hvorfor skal du vælge Tandlæge Smil med Østergaard? Fordi vi er her for dig. Gør dit næste tandlægebesøg til en behagelig oplevelse og få det smil, du altid har drømt om. Kontakt os i dag for at booke din næste tandlægeaftale. Vi ser frem til at hjælpe dig med at opnå et sundt og strålende smil.